Landinspektørstudiet er en uddannelse, hvor man både får en forståelse inden for planlægning, planjura og også lidt inden for matematik. Ude i marken, der ser man nogle gange landinspektører. Blandt andet måle bygninger op. Den data bliver blandt andet brugt, når vi så senere skal ind og bruge det i et computerprogram. Det er meget socialt, så man skal være forberedt på at arbejde i projekter i grupper. Vi har rigtig mange redskaber fra problembaseret læring til, hvordan vi får en god dynamik i gruppen, og det er en rigtig stor del af det her studie.